Her ved siden af mig lå den gamle byrådssal indtil 2007, hvor den i forbindelse med kommunesammenlægningen blev flyttet ud til det nye rådhus ude på Køgevej. Og dermed sker der så også et brud med 1000 års tradition i Roskilde for, at magten udøves fra Stændertorvet. Det starter med kongemagten, der bygger sin kongsgård et sted her nede omkring domkirken, vest for domkirken, vi ved ikke præcis hvor. Og dermed får rigskongemagten en position i Roskilde. Det fortsætter med bispen, der bygger sin store bispegård derovre, hvor palæet ligger i dag og sidder og udøver sin magt derfra. Og da reformationen i 1536 var før det, overflytningen af hovedstadsfunktionen fra Roskilde til København i begyndelsen af 1400-tallet, betyder, at de to rigsmagtfaktorer forsvinder fra byen. Så efter bybranden i 1731, så flytter rådhuset herop og bliver lagt her på stedet, hvor jeg står nu. Det første rådhus her på stedet i 1735. Og derefter så er det altså byens egen magt, der udøves her fra Stændertorvet. Jeg vil godt slutte her, hvor jeg står nu, nemlig oven på resterne af byens oprindelige torvekirke, Sankt Laurentius. Fordi byens første torv så jo ikke sådan ud, som det gør i dag, men var et trekantet udvidelse af gadeforløbet, der går ned fra Sankt Olsgade og herop til Laurentiuskirken. Og har man ikke været nede og se kirkeruinen nede under Stændertorvet her, så skal man gøre det. Man skal unde sig selv at komme ned og få denne fantastiske oplevelse af den rige middelalderby, som Roskilde var indtil slutningen af 1500-tallet.